Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til vores Project Ozone Light-verden her. I dag skal vi prøve at kigge på nogle forskellige ting. Sidste gang, der gjorde vi, så vi kunne flyve. Vi lavede den her rare carbon jetpack. Og jeg synes faktisk, den er bedre end de andre jetpacks her. Hvis du tager de her normale jetpacks. Så når du flyver med dem, så skal du sådan hænge i luften. Og ja, de er ikke så gode. Jeg synes, den her er bedre. Og specielt, når du laver det her batteri her. Fordi det gør simpelthen, at du kan flyve så lang tid, og det er rigtig, rigtig fedt. Jeg har lavet nogle ting siden sidst, vi kan kigge på. Jeg har stillet en tynde her, i stedet for de her tanker. Vi havde sådan en tank med lava derovre før. Den tynde, der kan bare være mere i. Og den der står stadigvæk med en fakkel og genererer rigtig langsomt lava. Og så har jeg bare puttet en hopper ovenpå, så jeg vil putte cobblestone i. Og så står det langsomt bliver lavet om til lava. Men fordi jeg ikke bruger lava til strøm, så gør det ikke så meget. Jeg skal ikke bruge så meget lava, så det gør ikke noget. Jeg har lavet nogle flere af de her, wind turbines, eller wind generators hedder de i den her pack. Og så har jeg sat dem helt herop, fordi så genererer de mere strøm for det første. Den genererer 50 i stedet for 36, eller meget den genererer dernede. Og for det andet, så skal jeg ikke høre på den. Så har jeg opgraderet min batteri her. Vi havde det mindste batteri. Jeg har lavet det mellemste og det største batteri. Og ellers så har jeg bare... Ja, så jeg har også lavet den her, min storage module. Den er rigtig nem at lave. Du skal bare... vi skulle i Nether, så jeg skulle have noget quartz, og ellers så er det bare redstone og sådan emerald der. Og så skal du så lave de her module tiers her. Og de er heller ikke... De er ikke svære at lave heller. Og det den gør, det er simpelthen en kiste, du kan rende rundt med. Så inde i den her, der kan jeg have 300 stakke af hvad det nu kan være, og det kan være alt muligt. Jeg har så lige været i Nether her et godt stykke tid og hentet en masse ting, så der er en masse rare ting herinde i. Men det er simpelthen bare en måde, i stedet for at have en endertest, eller i stedet for at have noget, du skal sætte ned, eller i den her bag her, hvor der kan være ret meget i, så hvis du laver det her storage module, så kan du simpelthen have 300 stakke. Jeg tror også, vi kan ændre på, hvordan det ser ud. Flat gradient, nej, det er bare style derovre, det er ligegyldigt. Der, sådan så kan vi gøre det, eller... Jeg ved ikke engang, jeg har ikke rodet med det her rigtigt. Sådan der, det er måske bedre. Så kan du se, der kan være rigtig, rigtig meget ind i den her. Og den er billig at lave, så det vil jeg foreslå jer, hvis I spiller den her pack her. Så har jeg udvidet mit område med dyr herover, og så har jeg faktisk endelig fået høns. Det tog mig rigtig lang tid at få høns, og nu skal jeg fortælle jer hvorfor. Jeg ved ikke, om I kan huske, da jeg startede. Så fandt jeg ud af, at vi er jo i Deep Ocean her, og så tænkte jeg, at det kan være monster, de ikke spawner. Men det er ikke monster, der ikke spawner. Det, der ikke spawner i Deep Ocean, det er friendly mobs, køer, grise, får, alle de der ting, de spawner ikke i Deep Ocean. Så jeg kunne ikke få noget til at spawne herude på den her Fluid Chaos. Så det, jeg gjorde, det var, at jeg, hvis vi tager mit kort frem her, så bor vi lige her. Så begyndte jeg simpelthen at flyve rundt. Jeg flyver op, og så flyver jeg ned og rundt, indtil jeg fandt et område heroppe, hvor, se om vi kan gøre det her. Hvis vi kigger på det her område, så kan I se hernede, at der står forest, når jeg peger her. Så hvis vi lige prøver at flyve ud til det her område herover, der fik vi et skull. Herover der har jeg så lavet en, hvis I kigger herop, nu står der også forest, der har vi en forest biome. Og her spawner de venlige dyr. Så prøvede jeg at lave de her ground traps og putte sådan noget grain bait i, for at se om det hjalp, og det har ikke hjulpet noget som helst. Jeg ved ikke, hvad det gør. Hvis der er nogen, der ved, hvad det gør, kan de fortælle mig det, men det har ikke gjort mig noget som helst. Jeg har bare blevet nødt til at vente på, at ting de spawnede normalt, så væk med dem igen. De er jo ikke dyre at lave, så det gør ikke noget. Så jeg lavede bare en sti herover. Jeg kan flyve, men jeg skulle stadigvæk lave en måde at få blokke over placeret. Jeg havde ikke gjort nogen fjer, så jeg kunne ikke lave en angel block. Jeg er nødt til at lave sådan en sti. Og så har jeg lavet sådan et lille hus her, og det er bare et lille sted, hvor jeg kan stå AFK og vente på, at der spawnede dyr der, og det har jeg gjort. Og ellers er der ikke sket noget nyt. Den her er blevet udvidet. Jeg har lavet mere græs, så der spawner flere ting. Det er sådan set det. Så tror jeg ikke, jeg har lavet. Jeg har sat en lille maskine op her. En cobblestone generator tier 3, som jeg vil opgradere. Og så er det der superheating element. Det her bare craftet super... Heating, det her. Det var derfor, vi skulle bruge stål, og så kunne vi nemlig lave det her. Vi skulle bruge stål til at lave den der maskine alligevel, Metallurgic Infuser. Og så kan jeg lave det her, og det gør, at den her, den bliver rate 120 i stedet for 1, som den er herover. Så hvis jeg sætter den der over under den der, så vil den generere lava meget, meget hurtigere. Den her, den står også generere lava.
I kan se her, at det går rimelig hurtigt. Det bliver så spyttet ind i den her stone barrel med vand ovenpå, og så bliver det bliver lavet om til obsidian, som bliver taget ud og ind i den her. Hvis I kigger herinde, nu kommer jeg til at linke. Nej, jeg kom til at linke min kiste. Det var ikke meningen. Jeg ved ikke, hvordan man unlinker den. Prøv lige at vente, har jeg ikke en kiste et eller andet sted? Jeg er sikker på, prøv lige at vente, jeg har vist en kiste herinde. Jeg kom til at linke min hakke til til min kiste, og det synes jeg er meget irriterende. Det har jeg ikke lyst til. Og jeg ved ikke, hvordan man unlinker det, eller slår det der global traveling fra. Men det var ikke det, jeg ville. Så lad os lige, så plejer jeg at gøre sådan her, boop. Og så linker vi den i stedet for, og så ødelægger jeg den. Sådan. Fordi ellers så smider den tingene over i. Jeg ved ikke, om det giver nogen mening. Men det der global traveler, det synes jeg er irriterende. Så ja, den her, den står bare og genererer obsidian. Og I kan se, jeg har fået rigtig meget af det, over 5.000. Jeg puttede en upgrade ind i her. En emerald upgrade, fordi jeg har masser af emeralds. Jeg har simpelthen brugt så lang tid på at grind her. Hvad var det, jeg tog ud? Jeg ved ikke, hvorfor jeg tog det der ud. Lad være med at tage det ud. Og herover den her, den står også bare og kører. Og hvad har vi herinde i? Der har vi noget. Ja, der er alle mulige gode ting i der. Jeg har fået nogle rigtig gode køer herovre. Prøv at se her. Jeg har fået Supremium Cows. Jeg har faktisk tre af dem. Så nu har jeg alt det Supremium, jeg gerne vil have. Og Supremium, det er det højeste tier af Mystical Agriculture. Supremium, det her. Alt det her, som alting er lavet af. Og jeg får det der Molten Supremium, som jeg kan lave om til de her ingots. Og det kan vi så lave alle mulige rare ting ud af. Og vi skal bruge det til stort set alt, når vi kommer længere hen. Så det er rigtig fedt at have fået dem nu. Så har jeg fået sådan en ovn her. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg fik den. Jeg tror, jeg craftede den. Men det vil vise jer med den her cobblestone generator, det er, at vi kan opgradere den. Jeg har nemlig også været i Nether og finde et Nether Fortress. Så nu kan vi nemlig opgradere. Sådan. Birds. Det var ikke sådan, man gør. Sådan. Og så kan vi gøre det med emeralds også. Se. Jeg har ikke så mange tilbage. Jeg var i Nether lige nu her. Jeg tror, jeg har hentet nogle emeralds. Så hvis vi lige, så kan vi opgradere den her igen nemlig. Og vi har også nogle quests på det, så det er en god ting. Så vi opgraderer den der. Så kan vi stille den herover, og så genererer den cobblestone endnu hurtigere. Jeg tror faktisk, jeg vil prøve at bytte dem om og se, hvad der sker. Fordi den der, den er meget hurtigere. Sådan. Og så har jeg sat sådan en compacting drawer her, så vi begynder at compact de her cobblestone, vi skal lave. På et tidspunkt skal vi i deep dark, der skal vi have noget rigtig compressed. Prøv at se, hvor hurtigt den genererer. Nu genererer den en per tick, altså en cobblestone per tick, fordi den er fuldt opgraderet. Så det er rigtig fedt, så kan vi bare stille den der derovre. Okay, så burde vi have løst nogle quests. Lad os prøve at se, min quest dem er her. Jeg mener nemlig, at jeg har løst nogle quests siden sidst. Jeg har slået nogle wither skeletons ihjel. Jeg har faktisk fået tre af deres hoveder, så på et tidspunkt skal vi slås med med sådan en wither boss. Jeg ved ikke, om det bliver i dag, men på et eller andet tidspunkt. Og her er de her cobblestone generators, vi har opgraderet. Og her er der andet, jeg har lavet her. Der er noget, jeg har fået noget inferium. Jeg har samlet åbenbart nok af det op. Er der noget her? Jeg har lavet de her capacitors her. Det bliver jeg nødt til at lave for at kunne lave det største batteri. Så har jeg lavet electrical alloy, det skulle jeg bruge til et eller andet. Jeg har lavet energetic alloy, det skulle jeg bruge til at lave vibrant alloy, som jeg skulle bruge til at lave det største batteri. Og så har jeg lavet soul alloy også, det der noget. Så har vi lavet en electrical bank. Og den største electrical bank. Så det der, det er den mindste mellem og største af de der banks batterier. Så har jeg lavet silicon, fordi det skulle jeg bruge til et eller andet, det kan jeg ikke huske. Så tror jeg ikke, jeg har lavet andet herinde. Mekanism. Ej, det var, hvad jeg har lavet, men det er også en del jo. Hold da op. Prøv lige at vente. Lad os lige åbne dem her sammen. Så fik jeg ryddet lidt op i mit inventory. Vi fik nogle flere gullerødder, som jeg ikke ved, hvad jeg skal bruge til. RF gauge, det ved jeg heller ikke, hvad er. Mandersteel, det har vi masser af. En tier 1 chance pendant, det er ikke særlig spændende. Flere RF gauges. Flere af de her. Det er til at lave solceller af. Dem skal vi lave nogle quest på et tidspunkt. Draconium Infused Obsidian. Hvad i verden kan jeg bruge det til? Det ved jeg ikke. Det var vist ikke særlig godt. Lad os prøve at se, hvad vi ellers får. Nogle mana lenses, dem får jeg aldrig brugt, fordi jeg gider ikke rode med Britannia. Endnu en growth crystal, det er okay. Lad os lige tage det der væk og åbne de sidste. Fluix, det der, det er godt, når vi skal i gang med et ME-system.
Energy Enhanced Conduits, det er faktisk dem, jeg bruger nu, så det er helt fint. Lad os lige prøve at se, om de ikke stakker. Jo, det er dem, jeg bruger der. Det er det mellemste af de der Energy Conduits, så det er rigtig flere. Flere af de der Mystical Fertilizer og Yellowrite. Yellowrite skal vist bruge på et tidspunkt, fordi vi skal lave Yellorium til et eller andet, jeg ikke kan huske. Så det var helt fint. Jeg vil lige tømme min inventory. Det var, hvad vi fik for alle de der loot chests der. Det var okay. For et grund til at lave den ø derovre, det er fordi, jeg skal bruge fjer. Fordi når vi nu skal i gang, jeg regner med, at vi laver en mob farm senere i dag, så skal vi bruge sådan nogle fans, sådan nogle blæsere, der skubber monsterne afsted. Mob fan. Den her skal vi lave, den er meget nem. Det er redstone og så noget quartz eller bare et eller andet, eller noget jern. Så får vi de her fans, som puster mobsene. Men så kan du gøre, at den skubber bredere, eller højere, eller længere. Og for at lave alle de her upgrades, så skal vi bruge fjer. Så derfor har jeg lavet den ø der, og det er at få fat i høns. Og det har jeg fået nu, og så har jeg breedet dem med seeds. Du kan bare tage helt almindelige seeds, så kender I måske fra vanilla. Dem her. Så går der bare herover, og så propfodrer vi bare alle de her høns her. Og så får vi flere kyllinger. Det har jeg gjort, og hver gang jeg har fået æg, så har jeg kylet dem. Og så får vi bare flere og flere høns på den her måde. Så det er super. Så skal vi slagte dem alle sammen på et tidspunkt. Så må I kigge den anden vej, hvis I ikke kan lide, når man slagter dyr. Så yes, jeg kommer tilbage lige om lidt. Jeg skulle lige til at chisel nogle af de her blocks her, bare nogle cobblestone til at bygge ud af. Men så kommer jeg i tanke om, at der er faktisk en bedre chisel. Så hvis vi lige smider den der væk, den skal vi ikke bruge mere. Så tager vi en diamant og en guld og en redstone, tror jeg nok. Og så skal vi have en pind. Og så mener jeg nemlig... Hallo, giv mig en pind. Sådan. Hvorfor? Jeg skal klikke. Nej. No, det var ikke det, jeg ville. Mistakes were made. Sådan. Giv mig et par stykker. Sådan. Det går ikke så godt for mit hold. Okay, sådan. Så laver vi den der chisel. Og så mener jeg, at man skal give den redstone, og yes, så får man noget, der hedder en eye chisel. Den skal kun have én guld, jeg kommer bare til at tage for meget her. Og en eye chisel, når du højklikker på den, så kan du smide herind i, så kan du kigge på de her textures, og så kan du dreje rundt her og se, det her det er 3x3 lige nu. Så du kan se, om teksterne de bliver forbundet, eller hvordan de kommer til at se ud, hvis du bruger de her. Den er faktisk meget fed, den der. Hvad hedder den? Celtic Trodden Brick. Og så kan du vælge, om du skal have et panel, eller du vil have en hollow ting, eller det er bare for at vise dig, hvordan det kommer til at se ud herovre. Eller en enkel. Så det er de forskellige måder, du kan se det på. Hvis du tager den der, den er for eksempel ikke særlig køn. Der er en, der hedder zigzag. Hvor er den her henne? Den er rigtig fed. Det er også nemmere at sidde og kigge på den her måde. Jeg tror, at vi tager den der. Så kan du vælge den, og så kan du sige, hvis du holder shift nede, så kan du sige chisel all. Og så laver du alle dine sten om til den slags. Så nu er alle mine inventory-sten her, de er lavet om, så den slags, jeg gerne vil have, og så er det meget nemmere. Så nu vil jeg lige bygge herover en mobfarm, og så fordi jeg har været i Nether og slå Withers ihjel, så har jeg faktisk fået noget af det her, der hedder Drop of Evil, og det kan I nok huske det. Hvis du smider det på jord, så bliver jord lavet om til noget, der hedder Cursed Earth, og det så tvinger du monsterne til at spawne, så du behøver så faktisk ikke engang have en mobfarm, hvor monsterne er 24 blokke væk fra dig. Så vi kan bare bygge den lige her. Det kan godt være, at vi skal tage det her ned, og så lave noget andet, det ved jeg ikke. Men jeg tror for nu, så bygger vi den bare lige her. Jeg tror ikke, jeg har brug for, at monsterne spawner her længere, så jeg skal også have løst alt det her op. Så jeg vil lige arbejde lidt på de her ting, og så komme tilbage, når jeg har noget at vise jer. Så vi ses. Lige om lidt. Noget for at lave nogle af de her mobfans her. Så lad os lige prøve at tænde en af dem, og så se, hvor langt den skubber os. Vi kan gå på den her, men vi kan ikke gå på den der. Så det er 1, 2, 3, 4, 5. Så den skubber 5. Okay? Hvis vi så putter en width upgrade i, det er den der, så skubber den 3 bred i stedet for 1. Så nu skubber den på den blok og den blok, og så 5 i den retning. Hvis jeg så for eksempel putter de her distance modifiers i, lad os prøve at putte 3 af dem i, så burde den skubbe længere. Hvorfor skubber den ikke længere? Hvad er det, jeg puttede i? Plus 1, max 10. Mobfan upgrade. Distance modifier. Hvorfor? Jeg synes ikke, den skubber længere. Så jeg kan stå på det her felt.
Det var da underligt. Skal vi slukke for den og tænde igen, eller hvad er problemet? Hvorfor, hvis nu tager den der ud, den ryger ind i der, hvad er den sidste der? Det er højde, det har vi ikke brug for. Længde. Den gør ingenting. Så jeg kan stadigvæk gå til det her felt her. Og det er stadigvæk kun 1, 2, 3, 4, 5. Hvad gør de her? Det er da fusk, de er jo dyre at lave. Jeg brugte alle mine fjerde på det. Det kan være, at vi kun kan få den til at skubbe 5, men vi kan få den til at blive bredere. Så nu kan vi få den til at blive... Ja, rigtig bred her. Okay. Så må vi også med at bruge dem. Det var ærgerligt. Men jeg er gået i gang herover. Hvis jeg lige samler det her op igen. Bop. Så er jeg gået i gang med at bygge noget her. Så hvis vi lige tager det der ud af vores inventory. Sådan. Så tænker jeg, at monsteren de skal spawne herop. Og så har jeg gjort sådan, så der er plads til... At hernede, der skal være spikes, altså hernede. Så det her, det skal være diamond spikes eller et eller andet. I stedet for de her fakler her, ikke? Og så ovenpå dem, der skal så være plads til 1, 2, 3 høj. Så der skal kunne lande en enderman her. Og så her skal vi så begynde. Så hvis nu tager det her væk. Og så putter vi noget jord ind i. Og så kan vi lave det om til cursed earth. Ikke en. Kim, hallo? Okay, godt nok. Så kan vi se 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Så kan vi få den til at skubbe 5, men det er jo ikke ret meget. Skal vi så lave den 5 gange 5, eller hvad? Er det virkelig alt? Hvorfor duer de der distance modifiers? Det forstår jeg ikke. Det irriterer mig lidt. Okay. Vi kunne måske lave flere lag. Vi kan lave flere lag oven på hinanden, men hvorfor ikke? Jeg kan ikke forstå, at den ikke virker. Vi kunne også lave det ud her, så vi for eksempel siger, jamen vi har også 5 ud i den her retning. 3, 4, 5. Sådan her. Og det samme over på den anden side. Og herude kunne vi så have de her fans. Så kan vi bare have en, så vi skal have en mere bred her. Det er fordi den der, den ikke er... Så skal vi nok tage den der væk, og så gøre sådan her i virkeligheden. Okay, og så stille en mob-fan herover. Bop. Og så give den noget strøm. Det gør vi bare herom. Sådan. Og så puster den hen, så vi lander på den her. Og hvis vi så har en herover bagved. 1, 2, 3, 4, 5. Så her. Sådan. Den der er væk, og vi stiller en mob-fan der, og giver den strøm. Sådan, og så vi giver den her en 2 width of modifiers. Så hvis vi giver den 2 der, og vi giver den her over 2. Sådan, så tror jeg det er ligegyldigt, hvor vi lander hen her. Så bliver vi skubbet hen og ned og herhen. Også selvom jeg lander herover for eksempel. Så bliver jeg skubbet herned, og jeg lander herover. Eller lander, jeg mener, monsteren, de spawner, så bliver de skubbet hen og så ud over. Så vi lige lave det der herover på den her side også. Og så er det også rimeligt, så har vi 25, 50, 75 spawningpladser. Og når det så bliver kørestød, så burde det være rigeligt. Så jeg vil lige bygge lidt videre. Jeg skal sove, og så er jeg tilbage om 2 sekunder. Så er jeg ved at have bygget selve strukturen her. Vi kan lige prøve at kigge indeni. Så herhen, så har vi nu de her 75 spawningpladser, 5 gange 5, 3 ved siden af hinanden, og så en af hver af de her. Og så bliver de skubbet herhen og ender hernede, og her skal der så være nogle spikes på et tidspunkt. Men ikke lige her i starten, fordi jeg vil gerne level den her op, min shuriken. Jeg har forsøgt at reparere den, det kan man ikke. Jeg kan ikke lave infinity ingots, og jeg har prøvet at lave et ekstra af de her infinity, infinity blades. Hvor er de her? Her har jeg en. Og så prøvet at putte den på herover. Så du tager den der, og så putter den der på, for at se, om jeg kan reparere den, men det kan jeg ikke. Så jeg har været i gang med at level den op. Jeg har i øjeblikket Reinforced 3, jeg skal den op på Reinforced 5, så jeg skal level den op 2 gange mere. Så det vil jeg bruge mobfarmen til. Men for nu, nu skal vi lige have bygget den her færdig. Når vi putter Cursed ind der Earth ind her, så begynder de at spawne helt vildt, så det skal vi lige vente lidt med. Jeg kunne godt tænke mig at have noget Dark Glass her foran, så vi rent faktisk kan kigge ind i mobfarmen. Men for at få dark glass, der skal vi have noget, der hedder ink sacs fra squids. Men de spawner ikke nogen steder her, så vi skal lave et sted, hvor de spawner. Jeg vil lige først lave en angel block her.
der skal vi bruge obsidian, 2 fjer og en guld. Så har vi sådan en der. Og så skal vi ned til hvor hvad hedder det, monsteren de, eller squidsene de spawner. Så lad os sige, at vi gør det herude. Vi kan tage en spand vand her, hvis jeg har en spand et eller andet sted. Giv mig lige en spand. Sådan. Joink. Jeg ved ikke, hvorfor jeg render rundt med den der. Jeg går ikke med dig. Så sætter vi bare en spand med vand herover. Og så lader vi den bare løbe ud over kanten her. Fordi så vil squids nemlig begynde at spawne inde i det her vand her. Så skal vi bare ned. Squids de spawner mellem Y62 og Y48. Så vi skal ned til 48 hernede et eller andet sted. Jeg kigger herover. Nu er vi faktisk nede ved Y48. Så kan vi sætte en blok her. Og så bruger vi bare dem her, fordi hvorfor ikke? Så vi siger her. Og så skal vi have et sted, hvor vi kan gribe de her squidser. Vi kan også slå dem ihjel midt er, men det synes jeg, det er faktisk ikke nogen grund til det lige nu. Så vi laver et sted her, hvor vi kan gribe de her squids, når de falder ned. Jeg har min bygge-wand her. Den er lige der. Så kan vi lige skal bruge den. Så det behøver ikke være så stor. Hvis så mange squids skal vi heller ikke bruge, men det er bare det er rart lige at få det gjort, så vi ikke skal bekymre os om det senere. Sådan, og så skal vi have en kant på. Det tager heldigvis ikke lang tid at bygge i modded typisk. Og det her med, at du kan flyve, det gør sådan en stor forskel. Okay, og så lukker vi her, fordi så løber vandet ud, og så fanger vi de her squidser ned. Så kan vi kan lige lyse op, så vi ikke får monster til at spawne hernede. Så nu burde squidsen sætte spawn i den her vandstrål her, hvis vi er mere end 24 blokke væk. Hvis jeg lige gør sådan her. Okay. Og så fjerner den der igen. Så får vi, så bliver vandstrålen tykkere, som vi kan se her. Så hvis vi lige flyver lidt væk, så burde den så begynde at spawn squids. Hello, squiddies. Det plejer de at gøre. Er det fordi det er deep ocean, eller hvad? Og jeg skal lige der kommer en. Jeg skal lige holde øje med det her batteri. Der kom en squid. Så nu ryger de derned. Og så kan vi modificere dem. Sådan. Og så får vi deres ink-sacks. Så jeg skal lige samle nogle ink-sacks. Det jeg skal bruge til, det er... Vi skal lave det her, der hedder dark glass. Det her. Boop. Og det laver du inde i sand og ink-sacks. Så lad os se, har vi noget sand? Der er noget der. Og hvad var det, det var for en maskine, vi skulle lave det i? Det var alloy smelteren. Jeg tror, jeg har sat den i gang med et eller andet. Der er ikke noget i gang lige nu. Lad os lige sige, lad os prøve at sige alloys der. Og så den der. Og så laver den. Lad den 4. Den skulle bruge 4 ink-sacks. Du godeste. For at lave en glas. Okay. Så det vi kan gøre, det er, at vi kan udvide den her. Så kan vi automatisere, at de her, de dør. Jeg har vist nok puttet... Ja, jeg har puttet looting 3 på den her. Så vi burde få masser af ink-sacks fra det her. Yes. 22. Ja, vi skal bruge en del. Jeg tror lige, jeg vil se, om jeg kan grind noget af det her ink-sacks halløjse her. Så er jeg tilbage lige om lidt. Så lige lande herovre. Jeg har en plan for at automatisere det her squiddy ting her. Jeg vil lave noget, der hedder en vacuum chest. Det er en pulsating iron crystal. Det er bare iron nuggets rundt om en stykke diamant. Og så får vi den her. Hallo? Sådan. Vacuum chest. Det er en speciel kiste, den suger items til sig. Når der er items i nærheden, så suger den dem til sig. Det vi så kan gøre, det er hernede, det er, at vi kan slå de her squids ihjel automatisk. Så jeg har lavet nogle af de her. Okay. Gå lige væk. Jeg skal lige bruge jeres plads her. Lad være med. Sådan. Godt. Så tænker jeg, at vi kan... Fordi hvis de der... Nej, ikke der. Hvis de der squiddies, de nu kommer ud på det her... Hvad hedder det? Ud på de her pressure plates, hvor vandet ikke løber. Så burde de jo dø, hvis man kan sige det sådan, af mangel på luft, eller hvad man skal sige, af vand. Og så vi putter, så kan vi bare stille den her. Og så burde den suge til sig. Så den har en range på 6, så kan vi sige show range. Så alt inden for den her kasse her vil den suge til sig, så det er alt for stort. Så vi scroller lige lidt ned for den. 2 er 2 nok. Ej, vi skal nok lige have 3 i virkeligheden. Sådan. Ej, 5 måske. Jeg kunne stille den i midten, men så vil jeg lave om. Okay, men det kan vi måske ikke gøre, det er, vi kan gøre. Sådan. Nej, det var ikke det, jeg ville. Sådan, vi kan stille den
der, og så sætte den her ind i stedet for. Sådan. Og så kan vi i hvert fald godt gå ned. Ja, se, nu tager den alt der her. Godt. Så hvis vi så flyver væk, så burde de der squiddies, jeg skal slå det der fra igen, det gør jeg lidt. Så spawner de, så falder de der ned, så der kommer en gut der. Og så falder han udenfor, hvor han ikke har noget vand. Og så ligger han herud og dør, og så burde den her, den burde samle op. Så hvis jeg nu smider ting her i nærheden, det her inksax og sådan noget, se, så bliver det suget op i den her. Og så på den måde kan jeg automatisk få inksax, uden at jeg skal ned og slå dem ihjel hele tiden. Jeg vil bare lige vise jer det. Det er en lille trick, en lille tip. Så er vi næsten færdige. Lad os se, vi skal bruge, 8 mere af dem her, tror jeg. Yes, så har vi de to sidste. Boop. Jeg har lavet nogle få ændringer herover også. Men nu har vi alt det her foran her. Bob. Det her glas her, det er dark clear glass, og det lader ikke, lys komme igennem, hvis vi lige tager en af dem. Så ser jeg hernede, blocks light, står der på nummer 2 linje, så det blokerer simpelthen lys fra at komme igennem, så jeg kan se, når jeg putter den på. Så bliver der mørkt, og en af de røde krydser fortæller, at her kan spawn monster. Jeg har så heroppe, der har jeg lige sat nogle redstone lamper i, sådan så vi kan tænde lyset den og slukke for mob farmen. Det tror jeg er vigtigt. Så den burde sådan set være klar nu, så falder de ned her. Situationen er den, at hvis der kommer de der små zombie-gutter der, så kan de løbe ud. Men byt den bare med det. Lad os prøve at tænde for de her blazer her. Og så se, om vi kan aktivere den her farm sammen. Vi skal også snart til at stoppe afsnittet. Det er ved at være langt. Jeg beklager, hvis det bliver lidt langt i dag. Okay, lad os se, om vi kan komme her ind. Om jeg kan komme nogen steder herinde. Land, whoop, og så bliver vi skubbet herned. Glimrende. Så skal vi have en, lad mig lige komme ud herindfra, med inventoryen og være råd, men det er det altid, når man laver det her. Så skal vi nemlig bruge de her, godt, jeg kan flyve, undskyld i min underlige lyd, vi har masser af strøm, godt. Jeg ved faktisk ikke, om det duer, når der er lys herinde, lad os prøve at sætte en der. Okay, det duer glimrende. Så lad os komme ud, det her drop of evil, hvis du højklikker det på jord, Så laver den det om til det der Cursed Earth. Okay, så kan vi F7. Sluk den der. Boop. Så begynder de simpelthen spawn og falde ned her. Jeg slukker lige den der, den er ingen grund til. Og så burde jeg bare kunne stå her og level min kastestjerne op. Og I kan se, de bliver simpelthen tvunget til at spawn derinde, fordi at det der Cursed Earth der er derinde. Jeg tror, hvis vi går lidt væk, det burde ikke være et problem, om vi er i nærheden eller ej. Det jeg så kan lave, det er, at jeg kan lave en etage mere ovenpå. Så falder de lidt længere, men der er ikke nogen af dem, der vil dø af fall damage, så det betyder ingenting. Men nu kan vi i hvert fald få... okay. mob drops, ja. Det skal vi også have fundet en løsning på, fordi som det er lige nu, så vil jeg bare drukne i de her mob drops her. Så, men nu har vi i hvert fald en mob frem her, jeg kan få masser af XP, jeg kan få masser af drops. Det vi skal gøre næste gang, tror jeg, det er at automatisere og slå dem ihjel, og putte alle de her ting i en eller anden form for opbevaring. Lad os se, hvis vi lige tager den her, og så tager den der af, så faldt det hele dernede glimrende, og så kan jeg stå her og modificere dem, uden at samle alle deres ting op. Fordi det er ikke på grund af tingene, jeg vil slå dem ihjel. Det er for at level en kastestjerne op. Det er rigtigt. De der, edderkopperne kan komme ud. Når de spawner Cursed Earth, som de gør herinde, så kan I se, at monsterne de er ligesom sorte, eller hvad man skal sige. Deres farve er sort, i stedet for, at de er en zombiefarve, eller skeletfarve, eller creeperfarve, eller et eller andet. Og det er, fordi de spawner med nogle buffs, så de er hurtige, de slår hårdere, de er sværere at slå ihjel i det hele taget. Så. Wow, hvad var det? Der er et eller andet, der spiste af mig. Hvor er min mad hen? Der. Der var et eller andet, der tog et bid. Jeg tror, det var en af de her Ender Johnnies her. Det er voldsomt irriterende, de spawner over det hele. Du kan ikke forhindre de her Evolved Enderman i at spawne. Nå, det er den der æderkop. Så hvor hurtigt den var. Bølle. Bøllekop. Ikke en æderkop, det er en bøllekop. Okay, kan jeg så slukke for den her? Og så, det er ham der. Prøv at se, han render rundt og er sur. Lop med at være sur, ven. Så hvis jeg nu slår de sidste ihjel her. Sådan. Så spawner der ikke flere. Og hvis jeg så slukker for den igen. Sådan. Så kommer de igen. Glimrende. Godt. Så
Jeg vil finde ud af, hvordan vi skal automatisere det her. Jeg regner med, at vi skal bruge en eller anden form for vacuum hopper. Der er nemlig noget, der hedder, hvis vi slår det der vacuum hopper op, så er det noget, der hedder en absorption hopper. Og den kan samle items op igennem blokke. Og der skal vi bare have noget obsidian og en eye of ender og en hopper. Og så kan vi simpelthen placere den et eller andet sted nedenunder eller om bagved, og så tage alle de drops, der kommer ud, og putte dem ind i et eller andet form for storage system eller det der. Og på et tidspunkt snart skal vi også i gang med et ME-system. Men alt det, det må komme senere. Jeg tror for nu skal vi bare stoppe. Og jeg har åbenbart en nissehue på, det vidste jeg ikke. Der kan man bare se. Lad os se, hvis vi tager den der af. Tada! Glædelig jul eller noget. Yes, jeg vil stoppe for nu. Tak fordi I kiggede med. Pas på jer selv. Hvis I kunne lide videoen, så ved I, hvad I kan gøre. Vi ses næste gang. Hej.